hedder Barbara og vil gerne fortælle lidt om elektrokardiografi, også kaldet EKG. Hvad er EKG? EKG er en undersøgelse af det elektriske aktivitet i hjertet. Enhver muskelkontraktion er associeret ved elektriske interaktioner med depolarisering og repolarisering. I hjertet starter den elektriske impuls i sinusknuden, også kaldet SA-knuden, der er hjertets egen pacemaker, og den findes i højre atrium, som er heroppe. Impulserne spreder sig herefter gennem atriets muskelfiber, og ved overgangen fra atriet til ventrikel passerer den gennem AV-knuden hernede, som giver det elektriske impuls en forsinkelse. Herefter spredes den elektriske puls sig ned gennem det hiskbånd, ud i en højre og venstre gren og gennem Purkinje-fibrene. Den her elektriske aktivitet måles med en række elektroder, som så kan omsætte det her signal til en graf. Og grafen har et helt bestemt mønster, som man så kan aflæse. Og disse mønstre inddeles i p-takken, som er her, QRS-komplekset, som ses her, og t-takken. Ud fra disse takker kan man definere nogle intervaller, som for eksempel P til T-takken beskriver tiden fra SA-knuden til ventrikelmuskulaturen. PR viser ledningen gennem arteriet og AV-knuden, og QS viser en udbredelse gennem ventriklerne. Hvis man for eksempel har en bred QRS-kompleks, så kan det være en grenblok og betyder, at det måske kan være en ledningsforstyrrelse efter AV-knuden. Så er det udførelsen af selve EKG-undersøgelsen, og når man måler et EKG, placerer man 10 forskellige elektroder på patienten, og 4 elektroder forbindes til hver ekstremitet, og de 6 andre på thorax. Ekstremitetelektroderne kaldes for rød, gul, grøn og sort, og thorax-elektroderne kaldes for V1 til V6. V1 placeres i fjerde interkostalrum lige til højre for sternum, lige her. V2 placeres i fjerde interkostalrum lige til venstre for sternum, herover. V3 placeres over koste 5 midt mellem V2 og V4. V4 placeres i femte interkostalrum i midten af kaviskulærlinjen herover. V5 placeres i interkostalrum i forreste axillærlinjen, som er herover, og V6 placeres i femte interkostalrum i midterste axillærlinje. Rød elektrode bliver sat på højre håndled, gul på venstre håndled, grøn på venstre fod og sort på højre fod. Hvad viser disse elektroder så? Ud fra disse elektroder kan man fremstille nogle lange rækker afledninger, som bliver kaldt L1, L2, L3, og AVR, AVL, AVF og V1 til V6. L1 og L2 og AVL giver en information om hjertets laterale overflade, som vi kan se herovre. L3 og AVL giver information om hjertets underside, som er her. AVR giver information om hjertets højre atrium, her. V1 og V2 fremstiller højre ventrikel, så vi kan se herover. V3 og 4 fremstiller septum mellem ventriklerne, som er herover. V5 og V6 fremstiller forrest og laterale væg af venstre ventrikel, som vi kan se herover. Så de første 6 afledninger heroppe repræsenterer hjertet i et vertikalt plan, og det sidste repræsenterer hjertet i et horisontplan. Hvordan fortolker man så et EKG? EKG-fortolkninger bliver opstillet i en systematisk metode,
som er meget vigtigt at gå efter i forhold til, at man kan undgå at se nogle fejl. Og via den her metode, så kan man finde ud af, hvad for nogle tagger står for hvad. Og man har fundet ud af, at en høj p-tag er et tegn på en udvidelse af højre atrium, mens for eksempel en lav p-tag er et tegn på en udvidelse af venstre atrium. Hvis man har forøget PR-interval, så kan det være et tegn på nedsat AV-overledning. Nedsat PR-interval er et tegn på Wolff-Parkinson-White syndrom. Bred QRS-kompleks er et tegn på abnorm ventrikulær overledning. Stor QRS-kompleks betyder enten, at man har en venstresidig ventrikulær hypertrofi osv. Hvis man har set Q-tagger, kan det være en tidlig myokardieinfarkt. Forlænget ST-interval kan være et tegn på myokardieinfarkt osv. Forkortet ST-interval kan være et tegn på myokardisk iskemi eller infarkt. Og hvis man ser en T-tag-invasion, kan det skyldes mange ting, blandt andet myokardisk iskemi osv. Og forlænget QT-interval findes ved cognit langt QT-syndrom og så videre. Det var det, jeg havde, og tak for, at I lyttede med.